Alting har en tid. For alt, hvad der sker under himlen, er der et tidspunkt. En tid til at fødes. Alting har en tid. En tid til at dø. Alting har en tid. En tid til at plante. For alt det sker over himlen. En tid til at rydde. Der er et tidspunkt. Under En tid til at himlen. En fødes. tid til at slå ihjel. En tid til at dø. En tid til at helbrede. En tid til at blande blomster udenfor. En tid til at rive ned. Under En tid til at himlen bygge er op. der tidspunkt. En tid til at græde. En tid til at føde. En tid til at lide. Det har en En tid til at holde klage. En tid til sørge. En tid til at En danse. tid til at fjerne. det føde. En tid til at sprede sten. En tid til at En føde. tid til at samle sten. En tid til at slå En tid ihjel. til at omfavne. En tid til at ikke omfavne. En tid til at En tid til hænge. at opsøge. En tid En til tid at til at miste. græde. En tid som En tid til at hjælp. gemme hen. En tid til at En lægge. tid til at En kaste tid bort. som med held. En tid til at rive i to. En tid til at sy sammen. En tid til at reparere sten. En tid til at rive ned. En tid til at tale. En tid til at bygge En tid til at op. sprede sten. En tid til at elske. En tid til at En samle tid sten. til at græde. Hade. En tid til krig. En tid til omfavne. En tid til fred. En tid til ikke omfavne. Hvad udbytte af En tid til at opsøge. sit slid har den, der En tid til foretager at sig miste. noget. Fortsætter. En tid til at Fortsæt. holde ferie. En tid til at kaste. Bare Tid. tid. Nu tid. Fremtid. For og tid. Overtid. Tid til at græde. Tiden, der går langsomt. Tid at gå med hurtigt. Tid til at le. At se tid. Skoletid. Fik tid. Spisetid. Vinter i tid. Hvor kan det lave hele sne, Sommertid. kærlig tid. Taletid. Tid, der er gået i stå. Findertid. Kort tid. Rekordtid. Slå tid. Sættetid. Tid til alvor. Aftentid. Sovetid. Levetid. Spilletid. Tid til nej. Lægetid. Højtid. Lang tid. Frisørtid. Arbejdstid. Tid, der går. Altid. Tid, der bliver væk. At få tid til.
Kærlighed. Kærlighed. Hvad er kærlighed for noget? Kærester. Sol er gå ned, og det var sande på himlen. Så solen går ned, Ja. og stjerner på himlen. Ja, og måne. Måne. Ja, måne. Når tiden går videre, hvad sker der så? Så bliver det grønt og med til hus og med solcreme på. Solcreme på, fordi hvad er det, der sker med solen? Varm, ja. Den er ikke Varm. gået ned, den er, Ja, varm. solen er varm, Ja, og den er gået op. ja. Ja. Whatever. Ja, whatever. Men der kommer jeg sende på, at man skal have server på, og så skal man have vinterjakke og vinterhue og vintersøthed og eller hvide eller sove eller whatever. Cool. En kugle. Ja. En kugle ud af hvad? Ved sne. Hvid sne. Okay, hvad kan man kan lave en snebold ud af en hvid sne. Hvad kan man lave ellers? Kældepak. Ja. En kækkebakke. Ja. Ja. Og man går ned eller man op. Runde næse, som den med gul eller med lang. Og hvem skal have den gulerod? Snæse. Snemand runde. Snemand. Og pas tiden i skolen. Og passe tiden i skolen. Ja. Hvad tænker du mere om skoletid? Og kommer med en ned til tiden præcis. Og ikke blive væk. Hvad laver man i skoletiden? Vi har både matematik, dansk, engelsk, japansk, geografi og musik og scenekunst. Og vi har mange besøg. Jeg skal passe et tid, når jeg skal til tandlæge. Når man får en tandlægetid, hvad er det så, man skal? Møde til tid. Hvad er det, man skal møde ind til? Tandlægen. Hvad sker der ved tandlægen? Jeg ser en i munden. Hvad skal tandlægen se efter? Hunger. Huller? Ja, Huller? ja, Får du nogle gange noget ved tandlægen, når du skal afsted? ja. Hvad får du? Armbånd.